nærmest stået på minøteren, inden man der står lige oppe i fjeset på mig. Nu kommer der to, Olli. Der sendte den ikke ind, da man havde taget blomst og kølet ud. Seriøst? Jamen, han havde en blomst i hånden. Det var nok en blomst, jeg smed på hans krav. Okay, lad os komme op i det her bøffetårn her, og så sidder og hygger os lidt. Den er altså stadig nemlig, vi venter på, han kommer tilbage, så vi kan få lov til at sove. Nej. Så tipper jeg ham bare til os. Nej. Men er det ikke rigtigt, Olli? Mit bøffetårn er faktisk meget godt. Ja, lad os komme i seng. Au. Fuck, jeg lægger helt vildt. Der var en zombie, der ville prøve at join vores party. Der er monster i nærheden, vi skal stræbe den der zombie. Det er ikke, lad os komme heroppe og sove. Der er en monster i nærheden. Ikke ved mig. Det er mig. Så er der en monster i poolen. Yep, en creeper. Sådan der. Det er fucking et bøssested at ligge en pool. Du er et bøssested at ligge en pool. Er der nu kommet endnu en lille bøssekylling her til kur? Hallo, jeg skal ikke have lavet. Ikke klar over, hvor jeg har at lave. Ikke klar over, hvor lidt I to egentlig lige gammel. Jeg vil gerne hjælpe, og jeg laver meget. Jeg faktisk skaffer 3D kroner. Okay, Natasha, du har valget med at gå ud og bygge videre på borgen, tænkte du. Eller lave potions. Og lige, vi bygger videre. Nej, for jeg skal lave potions. Ja, det kan jeg ikke sådan. Jeg kan ikke sådan noget at bygge det derovre. Jeg ved ikke engang, hvad du bygger. Nej, men jeg bygger bare en platform. Ej, haste potion. Gør det ikke, så man kan mine hurtigere. Jeg kan ikke bygge sådan. Jeg kan ikke lave sådan. Hvorfor? Det kan man ikke. Man har aldrig kunne. Det er bare sådan noget, man får ved et eller andet pis, altså et eller andet diamant pis. Nå. Jeg prøver at søge efter det, men det tror jeg, at det ikke kan. Nå. Det tror jeg også alle derude, som lige du ser med ved. Det vidste jeg ikke. Hvad vidste du ikke? Kan man ikke kunne lave en haste potion? Fuck er det, når man står til det? H-A-S-T. Tror jeg. Nej, E. Jo, man kan måske godt lave en. Jeg skaber en. Måske. Jeg er ikke sikker. Jeg tror bare ikke, man kan. Der står noget med en hæsbose, men kan vist ikke. Hvad er det overhovedet, du er ved at lave ude på den der ting? Om jeg må spørge. Slotter. Ja. Det er jeg gerne med at lave det. Ja, hvad er det, du laver? Udvider. Udvider platformen. Det skal være en kæmpe massiv platform. Okay, nu er jeg gerne med at lave en keep potion til speed. Ja, man kan måske lave en haste. Hvad fuck er en haste? Haste? Det er så, man kan mene hurtigere. Potato, måske. Åh, nej! Nej, det er på potion of nauseous. Det skal vi ikke. Hvad gør det? Hvad siger du? No. Det kan man, hvis det ikke lave. Jeg tror, det man kan finde. Okay. Ingredients. Netherwars og apple. Jeg skal bruge det æble. Natasha, giv mig et æble. Jeg har ikke noget. Vi skal jo have noget netherwars. Der er ikke engang fundet det endnu. Det var faktisk det, vi var på vejen. På et tidspunkt, kan jeg huske. Jeg går derned. Det gør jeg ikke, hvis det er det, for jeg tror, det er mig, jeg har pisse der efter. Ja. Men det er lige meget, vi bliver nødt til det. Jeg bliver nødt til det. Jeg så det igen. Og jeg håber forhåbentlig, at Nikkelsen ikke har tænkt sig at holde sig alt for langt væk fra portalen, fordi jeg har brug for, der er en, der går ind i portalen, når jeg skal hjem, og så kan jeg TP'en. Ikke, Niklas? Jeg prøver at få et æble. Ja, jeg synes, hun er i gang med noget, som jeg skal bare skaffe. Så jeg er mere end villig til at sige det igen. Det er ikke Niklas.
diamantting med ud over min pickaxe. Og min bue, for det er jeg brug for. Hallo, hvorfor kommer der aldrig æble helt seriøst? Bare flik et træ, og så håb på det bedste. Skal jeg bare lade bladene falde? Ja, prøv det. Det er lidt nemmere at hæve. Kan jeg ikke lade sig smule dig ned nu? Okay, jeg holder mig næsten i hjernen. Jeg skal bare lige have en pickaxe. Der er der en sten. Okay, jeg smule mig ned. Ja, du behøver ikke stå sådan en form på tænden, hvor jeg står og hygge dig. Bare sådan, holder lidt i nærheden. Jeg er lidt i nærheden. Så du skal hoppe træerne ned, din fækker. Hvad? Du skal hoppe træerne ned, ikke? Det gør jeg over. Nej, det gør sgu ej. Det vil jeg gøre. Du skal af med alt træet. Det gør jeg sgu da. Du hugger lidt af det, og så forlader du det. Ja, det er da det lang tid siden, Niklas. Jeg tror, pikman her er noget skidt. Ja. Det bliver en kamp, men det bliver så vente. Er det hvorhen mod du tager nu? Nej. Det er altså gået langt ind i 20. Jeg har så meget lyst til at gå med. Så kom. Jeg gik også en rigtig langt tur. Det er med, at jeg skal se lidt. Er det dig til mig? Nu er det din skær. Okay. Er du stolt af mig? Det er ikke det, Niklas. Jo, det er sgu. Det der, det er Mords. Jeg skal bruge Mords. Nåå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  Nu skal vi op i sådan en der, de der tårn der. Det er ikke nødvendigt, det er også nogle gange på scenen. Jeg måske skal jeg lige holde op. Så vil jeg teste glas af ham på portalen. Jeg synes, jeg ikke går for langt med på portalen. Jeg har fået to æbler nu, Ali. Jeg skal du huske over, hvor er det opgang, eller hvor den er? Væk med dig, pigman, væk! Hør jeg lidt? Jo. Du prøver? Har du svær? Nej. Har jeg guldsvær? Nej, det har jeg ikke. Altså, om jeg vil have? Ja, men lad os lige nu, når du går lige ned. Jeg tror faktisk, at det er guldsvær, det er så godt som det er. Hvor meget giver det? 4 3, giv mig pickaxe, bare drop det her. Jeg løber hen til. Kan tage begge to. Det er 10 gode hurtige stykker, det vil vi også godt. Ja. Det er bare den her vej, det må være den her vej. Jeg kan huske, der var et tidspunkt, vi skal bygge op. Så jeg tager chancen at bygge op der. Nå, er det rigtigt? Det er sikkert her. Hej! Ja, det vidste jeg også. Fuck, der kommer mange af dem. Jeg falder bare ned. It's raining pigments. Hallelujah. It's raining pigments. Cause it's raining pigments. Vi er på vej op igen. Okay, jeg kommer op. Okay, op nu. Er I færdige? Ikke på den måde, men op. Vi bygger op. Jeg er tæt på, så meget kan jeg fortælle dig. Ikke lige her. Det var godt nok, men det var sikkert. Eller var vi bare et sted med rigtig, rigtig sikkert. Nej, pigments. Du var fandme utrolig, mand. Det var bare sådan. Det var virkelig et raining pigments. Det passer perfekt. Men du kan bare løbe hver for sit, du kan bare tænke ved til noget. Men du skal kun løbe hver for sit, hvis du kan tro, at du klarer dig selv. Jeg mener bare, at jeg klarer mig selv. Jeg fandt mig! Okay, jeg kan ikke rigtig TP til dig, for jeg tror ikke, jeg har kommet ind. Okay, jeg kan prøve at se, om jeg har TP-filbånd. Niklas, der var den. Der er lige der. It's right. Efter mig, Niklas. Jeg prøver på den rigtige. Okay, jeg bygger... Okay, du må selvfølgelig stille TP, jeg var
der er til mig. Men pas på, de kan ende med at løbe efter dig, hvis der er færden af mig. De er hyper på dig. Du skal bare huske, du har også slået dem, så skal du slået på mig. Jeg dræber dem. Jeg kan ikke lide dem. Jeg sidder heroppe, og jeg er uenig med pigments igen, altså. Nu har jeg flere guldsvær, men de er bare kort. Jeg har et tilbage. Okay. Kan jeg komme op? Ikke før jeg sådan rigtig er helt oppe på toppen. Kan jeg gøre det? Åh, jeg gør det. Åh, det er dig. Okay, jeg skynder mig, Åh, løb. Ja, stå. Skal jeg gå ned til teleport? Nej, ikke endnu. Kan jeg få en fisher? Bare drop det på vejen. Boinky. Åh, det var vildt det der. Okay, Niklas, Jeg tager den vej. Nej, du kan du ikke. Jeg tager den her vej, så plejer du. Jeg tænkte nok, at du ikke ville forlade mig. Wow, jeg tror faktisk, det du lavede med. Nej, ikke den der. Er I klar over, hvor sjældent det er, man egentlig får, hvad hedder det, æbler, mand? Fuck, mand. Jeg har kun fået 2 æbler, jeg har snart fældt 80 træer, altså. Hvorfor tror du, vi satte dig til opgaven? Fordi mig er hverken mig og Niklas, eller ikke. Ja, jeg kender godt det der med lige at falde ned til nettet for at bare føle, man ja, falder ja, jeg går virkelig bare ned nu, jeg løber. Tipper jeg dig til mig. Nå, du er her. Nå, okay, jeg overlede. Kan jeg få noget mad? Åh, du er godt der. 3 æbler. Slemme blæs. Ja, det er godt. Hvad skal du? Nej, jeg spiller bare op, så jeg har det. Kom, vi går den her vej. Nej, der er en blæsbånd. Vi går en motorvej. Vi tager til højre hernede. Flyv op, så det ikke bliver svaret. Okay, løb. Jeg laver, det må betyde, at der er noget nærmere nede i. Måske. Ja, nej. Der er en test, der løber dernede. Jeg løber dernede. Okay, jeg går indenfor nu, for nu begynder det at blive mørk. Væk med dig, din klamme. Okay, jeg går ned i mine, ja, siger. Vi fik 6 scores. Lad os sætte ned i portalen. Jamen, jeg er også på vej, fordi at det begynder at blive mørkt. Og lige på. Jeg skal finde noget slowstone, Niklas, så løb. Men I er klar med jeres... Hvad hedder det? I er klar med jeres... Jeg er klar med min tip, jeg ved det, Niklas, hvis det ikke... Nej, du lægger det. Lægger jeg? Ja, du lægger lige før. Men ikke du var heller ganske under. Fordi jeg har... skal jeg gå ind i portalen? Har du noget soulsand der? Nej, men... Ja, jeg har nu. Det er det, Philbotten. Jeg elsker hende. Der! Niklas, løb for livet, mens du kan. Nej, vent, jeg tror, jeg kommer. Der har noget, Niklas, der er ved portalen. Okay. Bare tag hjem, hvis der er noget. Hvorfor fuck tog I det ikke bare her ved portalen? Fordi vi skal også kunne bruge noget nede og bort, så vokset på. Ja, der kommer en mini-pigman. Ja, det er han af. Stemme, mand. Jeg synes, der er en også. Jeg kan høre nogle zombie falde, så jeg skal væk. Fordi de faldt bare sådan... Det er episodens navn, eller det ved du? Ja, det er Raining Pig. Okay, jeg tager på... Nej, kom. Ja. No! Det er så snydt, du hører jer. Åh, hvor er du klam! Ej, hvor er du langsomt, Niklas. Okay, vi skal plante det her et sted, hvor der er mørkt. Nej, det er egentlig lige meget. Jeg kender et sted, hvor der er mørkt. Nej, det er lige meget faktisk. Er det? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg ser det lige nu, hvor der bare planter lidt lys. Jeg ved ellers, hvor der er et sted, hvis der. Men Olli, skal du have æbler? Jeg har 3. Jamen, ja, faktisk lige 2 sekunder, men... Så laver vi haste potion! Jeg har rigtig meget, jeg skal lave, Nikkel. Jeg har rigtig meget. Jeg lægger dem i kisten, Olli. Ja. No, slemme creeper, no! Fuck, jeg har også fået fucking meget træ nu. Lukker vi den her op, lidt over snukkepinen på ham. Jeg har næsten 2 stacks træ, mand.
Ja, nu burde vi heller ikke mangle træ. Nå. Hvis du har brug for lidt mere sjæle, så han bare til at lave dem lidt større. Og der er ikke en creeper, Olia. Kan vi så gå ind og sove? Olia. Ja, vi kommer ind og sover nu. CP. Åh, oh, nej, nu skal jeg lukke den. Jeg kan lige lære den af team, mens man hedder into forstand og lader mærke sig. Nej, er der det? Det fik jeg. Og lige æblerne ligger i kisten, når du har brug for dem. Uber. Er der faldet nye æbler ned? Ikke hvad jeg har lagt mærke til. Jeg har ikke nogen. Ej, Olli, kan du ikke lige gå hen og dræbe de der creeper? Se, Olli, deroppe, der er et hul. Ja, deroppe. Det har jeg sgu da lige lavet. Jamen, det var der noget af. Det var lidt af hul, var der. Ja, det er fordi, der var kul der, så havde jeg taget det. Ved du hvad, Olli? Du ødelagde det faktisk lige, fordi der spawner altid sådan en gugemand derinde. Men nu skal jeg bruge det til farm. Skulle det være mørkt, eller hvad? Nej. Vi laver det her på bjerget, der kommer til at være lidt mørkt med. Niklas? Ja? Kan du lige komme med mig hen og dræbe to creeper tæt ved mine træer? Jeg har jo kun to... eller et guldsvøm, okay? De er lige derhen. Okay. Der? Jeg er dårlig til... Hvor den anden hen? Dræb nu, for den er nærk for mig. Kom nu, John, kan du ikke engang ramme? Nej, jeg lægger helt vildt jo. Må jeg godt få dit jernsvær? Det er næsten ikke noget. Der er næsten ikke noget på, Niklas. Jeg skal have tilbage på et tidspunkt. Nå ja. Okay, hvor er den anden? Jeg ved ikke, om den har løbet sin vej. Jamen, så må jeg gerne fælde spørge. Så er det bare, så kunne du smide den rest med det, ligesom det gjorde før. Og lige når jeg her. Og dit arme. Den skal være større end det her i går. Den bliver ikke større i øjeblikket, men jo. Ja. Så skal den være længere indad. Ja, nemlig. Det ser sejst ud. Hey, vi skal have bærtærerne til at bolle. Hvor der er en creeper lige der? Der var en creeper lige der. Sådan. Kom så, Ali. Jeg laver nogle potions nu. Nå, nej. Nej, jeg har ikke noget weed på mig. Det har jeg heller ikke, jeg går ind og finder. Nej, der er nogen der. Nå, jeg fælder dem, ja. Ej, okay, hvorfor er det blevet lidt huset, mand? Fordi jeg er den, der kan finde at lave noget. Jeg kan ikke lave noget, men lave huset, og så skal jeg lave noget. Det er ikke, at du skabte dør, ja. For fuck, det kan jo hele tiden, mand. Så tror jeg bare, jeg kan købe sådan noget eller andet. Nu har vi noget hestearmor til nogle fremtidige heste. Hvordan har du fået det? I kisten der fortalte om, kan du huske det? Nå jo. Går så væk mere, Fensen. Jeg er stolt af de bærtager. Jeg finder på, at den der potion, der ikke engang virker. Det var næsten nede på. Jeg tror det også. Men skal vi nok bare prøve? Ja, eller kan altid lave noget andet ud af det, så man kan se, at det ikke virker med æbler. Yep. De wards, det skal bruges næsten alle. Kan du flere mænd til mig, når du skal bruge det? De ligger i kisten. De ligger på døren. Nej, dem er ikke der. De ligger i kisten. Nu er der kun 1, 2, 3, 4, 5 kister, Tjekki. Okay, hukke, lommer, jøs, møller, lukker, lukker. Jeg glæder mig. Det kan jeg ikke lov til. Jeg kan ikke få lov til at sætte det op. Okay, så æble er roligt til potions. Kan I så lave en kiste til hesten, så kan I bruge æblerne til hesten. Så kan man ikke lave hestearmen, eller hest? Det vidste jeg også godt. Nu læste jeg den, og så sad jeg og tænkte, okay, men ja, vi kan bruge æblerne til hesten. Eller hesten, jo. Præcis. Så lave en kiste til hesten, for ellers kommer vi bare til at spise dem, eller ikke kan finde dem, eller et eller andet crap. Ja, Olli. Flot. Eller noget, ikke? Olli, hvilken potion skal du så lave? I mine tanker har jeg speed, jeg har strength, og jeg har ikke engang regeneration eller health, for det bliver ikke nødvendigt.
det er faktisk mest bare de to, jeg har fanget nok speed og strength. Invisibility gider jeg ikke lære, for det kræver næsten meget. Men det gør det egentlig ikke. Men det vil bare være sådan lidt. Ja. Brightness potion kunne være nyttig om natten. Ja! Yeah. Brightness! Go! Men det kan... jeg tror faktisk, det er bare en gulden. Er det? Jeg skal bare have gulden gulderødder. Er det ikke sådan en... hvordan får man egentlig en gulden gulderød? Hvis man laver et golden apple, eller ikke, så er det ikke, jeg sagde det på den måde. Golden nuggets rundt om en gulderød. Hvilket er rimelig dyrt. Det giver egentlig meget mening, egentlig. En pænt gift for os i hånden. Jeg tror ikke, jeg skal ud og snakke med nogle køer. Vendeligt igen. Jeg hader ikke her fucking skovtræer. Hvad? Det har han gjort. Jeg hader de her skovtræer, de er fandme et mareridt. Jeg går ud og snakker lidt med hestene. Meget, meget fredeligt. Godt, så længe det er fredeligt. Det er 100% fredeligt, så længe ingen jeg ser, ser. Jeg tænker for efter, at han ikke skal se, hvad der er fredeligt med hestene. Det er bare sådan svært. Hvis det er, det giver brightness, fordi det håber jeg, det gør. Hvis det ikke gør det, så tror jeg, at det giver visibility, men det tror jeg bare, man skal have noget mere til. Vi skal på et tidspunkt have lavet noget, en, hvad hedder det her? Så er det en weakness potion, så er det gode nabler, så skal vi have vores egen villager. Fuck. Så får en sådan villager zombie. Ser vi hvad? Villager zombie. Hvis vi får sådan en i gang, så kan vi jo lave vores egen farm med villagers. Fordi så kan vi lave dem til en normal mand. Men hvordan... og lige, kan du ikke komme ud med sådan en hakke til mig? Jeg har en stenhakke. Men hvordan skal vi lave... jeg kan ikke lige komme hen til mig. Og det kan man breed villagers? Ja, herude ved... byg. Breed dem? Mener du? Kan man byg villagers? Man kan tage en villager zombie, kidne en golden apple og en weakness potion, og så efter et stykke tid, så bliver det til en villager. Nej, er det ikke gylden? Er det en af de der nutshaker? Nej, det er bare et gylden apple. Og så hvad, så? En potion of weakness. Gylden apple, okay, Olli. Gylden æble. Golden apple eller gylden æble, ja. Du er en gylden. Det er lidt sødt, det der. Det er bare det. Her, Sasha. Ja. Og plus, begynd at spille Final Cake på ikke den, når det begynder at blive mørkt. På iPad, tablet eller en eller hvad gør det? Den giver dig sådan, så du kan se mørk. Ikke rigtig. Kan du ikke lave en sten til træerne? Kan du ikke lave sådan en til mig? Hvad? Sådan en, hvad hedder sådan en her? Nej, jeg skal se ud og pikke videre. Du ved så meget godt, hvor den skal bruge sådan en hos mig. For at forestille den gang. Jeg ved ikke, hvor den bruger den. Jaaa. Er vi snart gået over tid egentlig? Jeg tror, vi tager på normal tid. Og endnu en gang tager jeg fejl, så vi stopper lige lidt. Øje. Ja. Jeg har næsten nok til en guldbar. Jeg har 8 guldbar. Jamen, jeg har næsten nok til en guldbar, fordi jeg har guldplummer. Nå, jeg havde 16, så jeg lavede 2 guldplummer. Men jeg vil lige sige, hvis I tager mig, så håber jeg kunne lide dig, og håber jeg vil se mere. Lad os bare sige, fedt.